Hvis man bare én gang kan redde en andens liv, så vil jeg gerne være den. Jeg håber da også, at der er en eller anden, hvis jeg dejser om et andet sted, der kan komme og redde mig. Og forhåbentlig også taget sådan en kursus her. Velkommen til Hjerteforeningens Hjerteredderkursus. Nu vil jeg lige vise jer, hvordan I kan genopleve vedkommende, og så bagefter så kan I få lov at prøve. Så efter vi sådan har skabt sikkerhed omkring situationen, så skal vi jo ned og tjekke, om vedkommende bare ligger og sover, eller om reelt er bevidstløs og ikke har normal vejrtrækning. Og der starter vi med at ruske i dem og sige, hallo, er du der? Så det er lige så meget for at være der for sine medmennesker, både inden og uden for natklubben. Som DJ's er det jo os, der har overblikket. Derfor tror jeg, at det er endnu mere vigtigt, at det er os, der også ligesom har overskud og fokus. Vi har ligesom udsyn til hele klubben, og det er os, der ligesom kan slukke musikken og stoppe festen. Vi skal lige have ringet 112, og så skal vi have en hjertestarter. Placer elektroderne nøjagtigt, som vi på billedet. Når I så givet to indblæsninger, så skal I tilbage og give det 30 hårde tryk. Og hjælp til hjertelunglevadning. Hør efter, hvad hjertestarteren siger. Indtil ambulancen eventuelt kommer, eller der kommer andet fagpersonale. Det er super nemt, og det tager ikke så lang tid, så hvorfor ikke gøre det? Jeg synes, alle burde gøre det. Altså, jeg håber aldrig, uheldet er ude. Men hvis det er, så vil jeg bare ærge mig sindssygt meget over, at jeg ikke har været i stand til at kunne redde et liv. Omvendt, hvis jeg kan redde et liv. Altså, så ville jeg være glad resten af mit liv over det, ikke?